Manchester United vinder et trofæ for første gang i 5 eller 6 år. Måske er det 6 år. Det ved jeg faktisk ikke, babe. Ja, var det 2017, de vandt sidst? Ja. Det er i hvert fald lang tid siden, babe. Det er også ligegyldigt, og det er selvfølgelig lækkert. Det er klart, at det er Carabao-koppen, og det er jo, du ved, at vinde Carabao-koppen, når man er Manchester United, det er glimrende, hvis det går godt i ligaen. Hvis United havde ligget nummer 10 i ligaen nu, så havde det været rigtig ligegyldigt, ikke? Men når det går grønne ligaen, når man er på vej den rigtige, på vej det rigtige sted hen, det er klart, hvis Newcastle havde vundet første trofæ i 50-60 år, så havde det været rigtig stort for dem. Men altså, United, de bliver bare ved med at vinde, ikke? De bliver ved med at vinde. Det går godt. Man har en god fornemmelse, inden man går ind til kampen. De har lige slået Barcelona ud. Barcelona stikker altså nummer 1 i i Spanien, ikke? Man har lige slået Barcelona ud. United-spillerne, når man kigger på navnet, så tænker man, det er måske ikke så varmt, det her. Men de har rejst sig, og det kan godt være, at spillet i dag var ikke verdens bedste. Det var det ikke, men det er effektivt, og man holder altså buret rent, du ved. Man kommer ikke dumt foran, eller man kommer ikke dumt bagud, som man har gjort rigtig, rigtig meget. Og hvis man hele tiden kommer bagud, jamen så er det op ad bakke hele tiden. Så skal man altså, så skal man lave comeback hver gang. Ja, yes, det er et helvede, og så skal man satse mere fra om banen, så er der flere kontra. Alt er lort, så hele kommer bagud, det er forfærdeligt, ikke? Så ja, i fortjent sejr til Manchester United, ikke nogen voldsom god kamp, men det er ligegyldigt, det handler om at støde. Og det er selvfølgelig lækkert, Ten Hag han kommer ind og siger, ved du hvad, når man, nu gør vi på den her måde, der har været stor kaos, du ved, med Ronaldo, der har været helt, Ronaldo, der gik amok, du ved, uden grund selvfølgelig. Men ja, Ronaldo han kunne ikke acceptere og skulle sidde på bænken, og derfor gik Ronaldo amok, du ved, ikke? Det er rigtigt, hvad han siger med ejerne er helt væk, United. Ja, det er de, men altså, du ved, prøv at tænke, hvis alle spillere, der sad på bænken, ligesom Ronaldo, skal man så ud og brokke sig. Men Ronaldo, han er Ronaldo, han kan selvfølgelig ikke acceptere at sidde på bænken, og det skal han selvfølgelig heller ikke, hvis han spiller Ronaldo. Det er navnet af for sår til. Så ja, Ten Hag, han kommer ind og støder, ikke? Først mulig trofæ, han kunne vinde, og så vinder han det. Det er jo altså, det er jo ikke dårligt, det er det ikke, og man kan bruge det til mere, altså, du ved, igen, som jeg siger, det er selvfølgelig glemmerne, at United vinder trofæet her og så videre, men kun hvis det går godt i ligaen. Ligaen, det er fundamentet, du ved, det er det vigtigste, ikke? Og hvis man det går godt i ligaen, hvilket det går bedre end forventet, det går ikke så godt, som det skal gå, men altså i forhold til den situation, man er i for United, så går det glemmerne, ikke? Så ja, glemmerne, de vinder, ikke? Det giver noget lækkerhed til spillerne. Det er langt siden, de har prøvet at vinde noget. Og når man er spiller, man aldrig vinder noget. Det er også en dårlig fornemmelse at se på Harry Kane i Tottenham. Han vil give sin højre arm for at vinde ligakoppen, Harry Kane. Han vil give sin højre missekat for at få lov til at vinde ligakoppen, ikke? Så ja, glemmer det for United, ikke? De starter egentlig bedst Newcastle, og så Luke Shaw med frisparket med Casemiro. Hætter den ind, bag bang. Og så lige bagefter, så er Weghorst med en fremragende bold i dybden. Rashford, den er helt syg faktisk, den aflevering. Rashford scorer så, men så bliver det så et selvmål fra Botman i stedet for. Og anden halvleg var ikke så spændende. Bruno scorer til sidst. Anden halvleg var ikke giga spændende. Det var det ikke, vel? Men det er ligegyldigt, Beppe. Den bliver kørt hjem for en højde. Tak for det. Ikke? Og lad os lige se, hvordan... Altså, Weghorst, han scorer ikke. Men han gør det glimrende. Altså, du ved... Han gør det overraskende godt, Weghorst egentlig. Altså, han gør det godt, du ved... Men han bomber den jo ikke ind, vel? Det gør Rashford bomber. Det er også Rashford, der scorer der, som der bliver selvmål. Rashford, han scorer så kasserne, du ved. Ikke for så mange gode kort, han får 1, 2, 3, 4, 5, 6 gode kort, du ved, ikke? Det skal kæmpes hjem. Rashford, han scorer så kasserne, ellers så scorer Anthony og så videre, ikke? Altså, Weghorst, han gør ikke glimrende. Bruno, Bruno, han er lidt kogt, fordi at han er jo god Bruno, men han, så god er han heller ikke. Du ved, det er ikke sådan, at man ser Bruno og tænker, man, hold da op, det her det er verdens bedste, der har været. Han er ikke verdens bedste på sin position, der har været. Der kan man nævne mange, der er bedre, ikke? Det er han ikke. Bruno, det er sådan lidt en lotto-coupon. Altså, ja, han er stabil nok, du ved, men altså, han mangler lige det sidste kølighed for lige at score en ordentlig base, du ved, ikke? Der er han ikke altid så varm, Bruno. Det, med Bruno, nogle gange, så er det helt vanvittigt. Men han er ikke vanvittig nok, for eksempel. Sammenligner ham for eksempel med De Bruyne i City, for eksempel. Jamen, så en gang imellem, så rammer han De Bruyne-niveauet. Men det er bare ikke særlig tit, han rammer De Bruyne-niveauet. For eksempel, det er bare ikke tit nok. En gang imellem rammer han De Bruyne-niveauet, måske
1 ud af 15 kampe, 1 ud af 20 kampe, 1 ud af 10 kampe, aldrig, så rammer han nu, jeg ved ikke, han rammer ikke i bundniveau, for det gør han aldrig, men han rammer, så rammer han derop af, du ved, ikke, men det er slet ikke nok, du ved, men Rashford, det er selvfølgelig, han var lidt småskadet Rashford, men spiller udmærket, og Anthony, det er også, nogle gange så er det genialt, og andre gange, så er det helt på månen, du ved, ikke, Casemiro, han er selvfølgelig en gud, og det er jo det, man har skrevet på United i så mange år, mine damer og herrer. Kan man få en ordentlig defensiv missekat, i stedet for at man render rundt med Fred og McTominay, som begge to, altså, du ved ikke, de er jo ikke monster, du ved, hvad ligesom en i Chelsea har mange år, har man haft en karantæt, der er varme, ikke? Og så har man, så i, hvad hedder det, bare så har man haft en Busquets, du ved ikke, han er så ved at være lidt afdanket, ikke, og så Casemiro i Real Madrid, du ved, så har man haft det Liverpool i Fabinho, han er også ved at være lidt afdanket, du ved ikke, men man skal have den der, man skal have den der missekat der, og så scorer han også mod Casemiro, det gør han, laver assistes, der ved jeg, han er bindegalt, Casemiro, han er bindegalt, det var et monsterkøb, der var jo snart hele sommeren om, De Jong, og så lige pludselig, vi kan ikke få De Jong, så købte man Casemiro, og det i hjælp har simpelthen, altså uden Casemiro havde jeg ikke gået så godt for, nej, det vel, og Fred, han er også ok, du ved, ikke, uden at det er helt vanvittigt, ikke? Der lå, han er heller ikke verdensklasse, det er han ikke, men det går bedre, og så Bissaka lige pludselig spiller klimmerne, ikke? Varane, han er lækker, Martinez er lækker, og Shaw er altså også rigtig lækker for tiden, må jeg sige, at det kræver, han er stabil, ikke? Så du kigger på en egen hold, så tænker altså, jeg synes, der mangler meget på holdet, for at man kan sige, at nu er man favorit til at vinde Premier League, eller simpelthen næste år, du ved, altså, at det her hold, som ser man det her hold længere i magtkraften i en Champions League, det vil jeg ikke sige. Altså, jeg synes ikke, de kommer op på PSG-niveauet, Real Madrid-niveauet kommer de ikke på, City-niveauet er de heller ikke på, du ved, Bayern-niveauet, hvis vi ser det bedste hold lige nu, og de er nok heller ikke, nu ved jeg ikke så meget om Napoli, men det virker til, at Napoli for eksempel er rigtig varme, du ved, ikke? Er de nej på det niveau, det vil jeg ikke sige. Kan de vinde overholdene? Ja, det kan de godt, men så skal solen og månen stå rigtigt, ikke? Så der er langt til verdenstoppen, der hvor man skal hen, men man bevæger sig stille og roligt på vej hen i et sommertransfervindue med en, selvfølgelig, man har ikke noget angreb på Jo Martial, han er permanent skadet, så har man fået en lappeløsning væk hos den. Han arbejder over væk hos, og han er fysisk lækkerhed og så videre. Han gør det. Han gør det godt, han kan væk hos det, ikke? Og det er nok, men det var, hvis man skal helt op og stå, prøv at se, man havde en babs, der, i stedet for væk hos, der, så hvad kan man så lige pludselig, ikke? Eller ligesom sige, hvis man har haft en hovedarm på drop, der, ikke? Okay, så vil der nok være lidt flere kasser, ikke? Man bevæger sig stille og roligt på vej hen. Jamen, så er der nogle lidt dårlige historier med, at Glazer-familien ser ud til at blive, du ved, ikke? Det er også fristende for Glazer-familien at blive. Nå, nu spiller man godt igen, okay, man er ved at trofæet her, okay, du ved, ikke? Man begynder at kvalde til Champions League igen. De har lige sat billetpriserne op, Glazer-familien, du ved, ikke? Hvad sker der for det, du ved, ikke? Så det kan godt være, at Qatar ikke overtager alligevel. Ikke? Det er også det, som vi hele tiden har sagt, at Glazer-familien, de skal have de største penge. Altså, Glazer-familien, de er der for at tjene penge. Og hvis det bedre kan betale sig for dem og fortsætte med at eje United, jamen så bliver de selvfølgelig. Problemet er, at hvis Glazer-familien bliver, jamen så det kan godt være, at jeg siger, hvad med skal næste år eller et eller andet, men det er stadig klubben på lånte penge, der er stadig kæmpe gæld, så der kommer ikke til at, Old Trafford kommer ikke til at blive udbygget eller renoveret ordentligt, det kommer ikke til at være lækkerhed, der bliver ikke investeret ordentligt i nye træningsfaciliteter osv. Klubben bliver ikke videreudviklet, ligesom der er ligesom Ronaldo måde at sige, at klubben det er helt væk, det ved, i forhold til andre klubber, ikke? Derfor så kan man sige, at hvis jeg aldrig er med, så er Glazer min lækker. Ja, det kan godt være lækker på kort bane, men vi snakker de næste 5, 10, 20 år, at der skal man ligesom fortsætte udvikle, hvis man skal. Det skal være sådan, at United, altså, når du siger United, så skal det jo være det op, hvor du siger Real Madrid. Real Madrid sidste mange år, du ved ikke, når du kigger på dem, Real Madrid, når semifinalen Champions League, om det skal nok ramme, finalen skal nok ramme, om de skal nok også vinde, du ved ikke, eller Bayern, du ved, det er sådan, altså lækker kvalitet, ikke, United, og der er man slet ikke, det skal være en selvfølgelig United i Champions League, hvert år, en selvfølgelig, at man er favorit til at vinde mesterskab, osv., og der er man slet ikke, vel? Så ja, det bliver fuldstændig vanvittigt, hvis jeg læser min bliver. Det bliver vanvittigt, ikke? Det gør det, ikke? Så en lækker sejr her for United, ikke? Og så glimrende, men kun positivt, fordi at man ligger godt i ligaen. Ellers så kan du ikke rigtig bruge det til det hvile, vel? Så fint for United, glimrende. Jeg synes stadig, at turneringen skal afskaffes. FA Cup'en har været rigtigt, ikke? Så fint for United. Man fortsætter, skal vi se sidste kampe her. Man støder her. Man taber til Arsenal, ikke? Men
taber til Arsenal 3-2. Og så, hvad hedder det, men så... men så, hvad hedder det, vinder man over Nottingham Forest, og så vinder man over Reading, så skal man selvfølgelig også Nottingham Forest sejr igen, så har Crystal Palace, så 2-2 mod Leeds, men så vinder over Leeds bagefter, udgår med Barca, vinder over Leicester, sejr over Barca, og sejr over Newcastle. Det er positivt, man forestiller the winning ways for United, og det er et skridt i den rigtige retning mod de bedste. Altså United, når du siger United, så skal du sige, at de er blandt de bedste fire klubber i verden. Det er der, hvor United skal være. Og intet andet er godt nok. De er mindst til at støtte United for helvede. Det er ikke et eller andet lort, du ved. Vel? Så positivt for United. Ikke? Det kan man godt glæde sig over, uden at man skal selvfølgelig gå amok. Så kan man godt glæde sig over trofæet her. Men det handler om, at der skal vindes. Altså, Premier League skal vindes igen. Ikke? Ja, altså, jeg har glemt, hvordan det føles at vinde Premier League. De gamle dage, der var det, du ved, man tog det for granted, Ferguson, han var der, han havde altid været der, han skulle altid være der, du ved, nej, der var altid fremragende, og så videre, ikke? Jeg håber, jeg kan få lov til at opleve et mesterskab igen, ikke? Lad os se, hvordan det er gået med de andre kampe i dag, ikke? Og jeg så også Tottenham Chelsea, jeg har lidt søvnunderskud, så jeg så den ikke 100% koncentreret, men jeg så i hvert fald nok til at se, at, kæft, mand, altså, Chelsea taber igen. Og de ligger 10. pladsen Chelsea. De ligger 10. pladsen Chelsea. De kan ligge 11. pladsen, hvis de ikke snart tager sammen. Altså, i Chelsea. Ikke? Altså, vi har snakket om det før. Men altså, problemet i Chelsea, det er jo, at altså, når du har en ejer af en fodboldklub, så synes altså, en ejer, han er ejer. Men i Chelsea, der er ejeren ikke ejer. I Chelsea, der er ejeren, der er han the big man. Og han skal ikke være the big man. Det ved. Vel, Abramovich, det han var i Chelsea, jamen han var ejer, og så havde han ansat nogle lækre folk, der var Peter Cech, og der var hende der, de havde en eller anden gigakvinde i Chelsea, som var rigtig, rigtig gigaforhandlingsmæssigt, når jeg glemmer, hvad hun hedder, ikke? Men det virker til, at han har for mange kasketter på ejeren, der ved, han kommer ind, fyrer Champions League-vinderen, Tuchel, vi har snakket om det mange gange, nødt til at nævne det igen, fyrer Champions League-vinderen, og så ansætter han Potter uden erfaring på højeste niveau, det kan man godt gøre. Man kan sagtens tage et trænertalent og ansætte ham, men altså i midt altså i der var spillet 2 måneder, så sætte ham ind der og så mange nye indkøb og så videre, så mange nye indkøb, folk ind og ud og så videre. Altså det er på ejeren det her. Altså Potter lige nu, Graham Potter, han er idiot jo. Han er hissehammerende dårlig. Han altså de er fandme dårlige til at spille dårligt. Ikke altså, Potter, han er skændt, så han skal fyres. Altså, det ser man ikke langt. Altså, prøv at sige, de ligger 10 af mine damer her. Altså, 8 sejre, 7 uger gjort, 9 nederlag. Det er en skændsel, hvad der foregår i Chelsea. Men man køber ind, men man har ikke nogen planer om, hvem man køber ind. Det virker til, at man tager bare, hvad man kan få. Okay, der er mulighed for en Charles Felix, okay. Man tager en Enzo Fernandez, okay. Man betaler man dyrt for, du ved, ikke? Så henter man Mudruk, ham henter man, men han spiller kun de sidste, han spiller kun de sidste 7 minutter. Aubameyang, som er hentet i Barca, han er åbenbart helt slasket. Du ved, ikke Sia, som er fremragende til VM, er dårlig. Du ved, han var heldig at undgive røde kort i den situation i dag. Havertz er ikke angriber. Du ved, altså... Ikke? Og så er der nogle Reece James-fans, som synes, han er god til, men han er altså også dårlig. Ikke? Altså, er Loftus-Cheek god nok på midtbanen, og Koulibaly og Charles, det er det, der nogle fine spillere. Er det nok, og så er han så dårlig på inde på målet. Det er skandaløst, hvor dårlig han er. Og han er helt shaky. Så ja, der samler de selvfølgelig, men de, som er skadet. Han er helt grotesk. Han er helt shit, hvor en dårlig støtning. Han er også dårlig, ikke? Så ja, der er ikke noget quick fix for det her Chelsea. Sæsonen skal slutte så hurtigt som muligt, og så skal man finde ud af, om man kører videre med Potter, eller man han får en ny træner, og der skal simpelthen så mange ud af den her trup, at du ikke fatter det. Mason Mount er dårlig også, du ved, ikke? Han er, altså, der er nogen, der har snakket Mason Mount op. Han er altså pissehammer dårlig. Hvem ham her, Bettinelli, det ved jeg ikke, hvem er. Jeg ved ikke, om det er målmand, eller hvad det er, det aner jeg ikke. Og ham her, så er det en eller anden andre forspiller. Fofana, hvor god, er nogen, der ved, hvor god han er? Zaccardi, eller Zaccardia, hvor gammel. Er nogen, der ved, hvor god er han? Altså, Gallagher, ham så vi i Crystal Palace, han er ok, men er det nok til at spille Chelsea? Ikke, og så er der en eller anden Maduke her. Altså, det jeg ved ikke, hvad de skal gøre til. Altså, de skal... Men det ved jeg godt, hvad de skal gøre. Det er så Iron, han er helt væk. Han er helt væk.
prøver bare at fyre Champions League-vinderen, og så får ansat en eller anden random miss fra Brighton. Det bliver ikke bedre i Chelsea før minimum næste sæson. Altså, det bliver ikke bedre for Chelsea. Der er ingen vej udenom, du ved. Altså, de køber, du ved. De har lige købt Mudryk, Felix, Enzo. Du ved, det er også for meget på for kort tid, du ved. Så er det nogen, så de købte de vinterpausen også, og så videre, du ved. Og i januar, så er vinteren. Der henter man en enkelt for lige at supplere lækkerheden. Den igangværende lækkerhed, man har, du ved. Det er det, man laver i januar. Nå, ja. Det er en dårlig start, jeg ser i mit liv, ikke? Så de er helt væk til Chelsea, ikke? Skal vi se målene, ikke? Højbjerg var tæt på skueren om stolpen. Og så Skip med et fint mål, men jeg synes også, det er droppet målmanden. Og så Kane, som taber den ind på et hjørnespark, ikke? Lidt tilfældigt, ikke? Men fortjent sejr, Chelsea var dårlig. De var pisse dårlige igen. Tottenham er okay, uden at det er voldsomt, ikke? Så ja. Tottenham støder op i top 4 lige nu. Newcastle kan overhale dem. Så skal man ikke undervurdere Liverpool. Liverpool kan komme fra baghjulet lige pludselig. Det skal man ikke undervurdere. Hvis de vinder de to gamle i hånden, så er det altså på 42 point. Så det er altså kun 3 point for Tottenham. Det ser skidt ud Liverpool, men så skidt er det ikke. De spiller i hvert fald bedre bold Liverpool end Chelsea. De spiller 10 gange så godt som Chelsea. Og det siger meget, ikke? Så ja, status på runden, det er, at Arsenal fører stadig, ikke? I teorien 5 point over City. Ikke, vi havde jo City ulækkerhed, ikke? Vi havde jo City ulækkerhed, hvor de dræbte kampen, som de siger, det er det der sker i 9 ud af 10 City kampe, hvor at kampen er slut i første halvleg, ikke? Kampen er slut i første halvleg, og så slapper man sig af i anden halvleg, ikke? For så kører man bare rundt i anden halvleg. Og det sker jo altid, når man scorer mange mål til at starte med, så er der ingen grund til at gå ud og vinde. Der er ingen grund til at gå ud og vinde 6-0 eller 7-0. Det ser man jo heller aldrig. Så slapper man af, og så skifter man ud, og så får man ro på, ikke? Så det var røvsygt, så derfor så håber vi bare, at lækkerheden kan fortsætte, og resten kan fortsætte, du ved. Men altså, det er, de skal møde hinanden her snart, og hvis City vinder, du ved, så pres på, og så skal resten bare fucke op i en kamp, ikke? Og så løber City med det alligevel, ikke? Mine damer og herrer, det er lækkert, ikke? Og skal vi se, hvad der sker i fremtiden. I fremtiden her mandag. Nu har jeg set 2 kampe i dag, og 2 kampe i går, så jeg er lidt smadret. Jeg har også sovet for lidt, og alt er lort. Her er vi. Ikke sådan kan det gå, når man er farmand, ikke? Så nogle gange så sover man for lidt. Mandag, der er der ro på i morgen, der tager vi en chiller. Måske tidlig i seng, der ved jeg ikke. Hvem ved? Og så tirsdag sker der ikke noget. Onsdag sker der til gengæld noget. Onsdag den første, mine damer og herrer, der sker der til gengæld noget. Arsenal, Everton, det vigtige Arsenal. Forestiller jeg ikke, at United skal møde West Ham. Det bliver whatever i FA-Cupen. Who cares, baby? Så det er fucking vigtigt. Ikke, det kan gå galt, altså. Everton vandt jo sidst, de mødte Arsenal her fra Island til siden. Så det skal man passe på med, ikke? Og så torsdag og fredag sker der ikke noget i Premier League. Og så City Newcastle, men at den blev 3-3, det omvendte opgør. Men altså, som vi ser Newcastle i dag, og Newcastle som også taber slut mod Liverpool, så bliver det en vil den sikkert sige, de sejrer, ikke? Vi må håbe på en Newcastle mirakel, men de var helt op og stået i Newcastle, men gassen er gået af ballon i Newcastle, de har også overpræsteret, ikke? Så ja. Vi må glæde os over, at United har vundet. De vinder Carabao Cup i dag, det må vi glæde os over, og så må vi glæde os over, at vi har endnu en uge, hvor City ikke ligger etter. Men altså, jeg tror stadig, at City vinder mesterskabet. Det tror jeg stadig, ikke? De begynder at komme i gang igen i City, det er ulækkert at se på, mine damer og herres, ikke? Men vi må bede til lækkerheden og håbe, at vi kan få nogle andre vinder af Champions League end City. Jeg vil hellere have, at Liverpool vinder Champions League, og det er jo dårligere for mig, at Liverpool vinder Champions, eller ikke Champions League, så er Premier League. Det er dårligere for mig, for så udligner Liverpool United 20 mesterskaber. Det er jo ikke rart, det er jo dårligt jo. Men jeg vil hellere have, at Liverpool vinder næste 5 år, end at City vinder. Jeg vil hellere have, at Liverpool overgår United i mesterskaber, fordi City, det er ikke en klub. Det er bare rent lort, du ved, ikke? Så hellere Liverpool har fedt mesterskaber i England. Det tager jeg hatten af for, hvis det sker en dag. Det kan nemt ske i fremtiden. Så tager jeg hatten af for det. Respekt for det. Hellere Liverpool er større end United i England, end at City så meget som vinder en enkelt fodboldkamp. Det må man altså sige. Vi må stå sammen her. De rigtige klubber må stå sammen mod fuskeheden. United, Arsenal, Liverpool, du ved, ikke? Tottenham,
de store klubber der i England må stå sammen mod fuskeheden. Det må man altså, du ved, ikke? Chelsea er jo også fuskeheden, du ved, ikke? Men man snakker ikke om det lige nu, fordi de spiller ikke så godt, men så derfor så... Ja, hvis man kører fuskestilen eller Putins penge, og hvad man kører, du ved, i Chelsea, ja, og hvis det går dårligt, så er det ligegyldigt. Altså, hvis det går dårligt, du ved, ikke? Og ham, så længe de har den her ejer her, så ser det svært ud. Han virker til at være... Han har fingrene for meget ind i lækkerheden, du ved, ikke? Når man er ejer, så skal man sidde stille og roligt tilbage, ligesom... Så United's ejer, de sidder, de er der ikke engang normalt. Nu var han på stadion i dag, ham den ene glæser mist, du ved, ikke? Men så sidder de bare over i USA, du ved, og så får de nogle rapporter om. Det går meget godt, du ved, ikke? Hvis United tager den kamp, det ved de ikke engang, du ved. Men så får de lige en status, nå, okay, men hvordan går det med aktien? Det går rigtig godt, men vi er 15% op i dag. Okay, det er varmt. Når man ser kontoen, nu har vi tjent penge i dag. Jamen, okay, vi har tjent 500 kroner i dag. Nå, men fornuftigt nok, lad os spise nogle kroner her til aften og få en ny vin til fucking 500.000, ikke? Hvis vi chiller stille og roligt, der ved, ikke? Ro på, ikke? Tjener kunder på, hvordan det går med pengene, ikke? Og så behøver de heller ikke være i byen, ikke? Ja, stiger lækkerheden, ikke? Og hvis United når nej med at kappe afkoppen og se ud som om de rammer top 4 og så videre, nå, men så er man tilbage i Champions League, så er der flere penge, du ved, ikke? Og når United vinder her, det er en kæmpe klub, United, så kan vi da købe flere trøjer. Så kommer der folk på stadion, og de lige sat priserne op, så kører det igen, bup, ikke? Så er sådan nogle tabere som mig, så kører man Viaplay igen, så kører det igen, der ved, ikke? Bup, så er der flere sponsorindtægter, så er der flere TV-indtægter, det kører, det hele kører, ikke? Så kan det være til sommer, at vi køber tre trøjer igen, du ved, ikke? Når United signer en Mbappé. Hvis United signer en Mbappé, så er der altså tre Mbappé trøjer minimum, ikke? Så kører det igen, du ved, ikke? Så altså gæstevinen skal jo stadig ud, jo, men okay, man lige vundt krabarkrop, og så kører man, og gæstevinen, det er lækre. Og så jeg altså her, for altså, ej, shit, jo not, hvad jeg læste. Er Rooney, han synes, at gæstevinen har gjort et godt job. Enten så, fordi han er dum som en dør, du ved, der er nogen tid for at spørge dum som en dør, ikke? Det går godt de gode på banen, men det er dum som en dør. Rooney, han synes, at gæstevinen har gjort et rigtig, rigtig godt stykke arbejde. Og det kan tolkes, det kan måske, det er den eneste måde, man kan tolke det på. Enten så er han idiot, Rooney, du ved. Eller også så er det noget med, at han holder sig på god fod med Gleiser-familien, hvis der nu skulle være et United-job. Det er jo hans store drøm, Rooney, at blive United-træner en gang i fremtiden, 5-10 år. Hvem ved, du ved ikke. Kommer der en mulighed, du ved ikke, for at han skal være United-træner. Det er jo ikke på relevant endnu, men han har lige været træner i Derby. Jeg tror ikke, han træner Derby mere, vel? Det er jo noget med de... økonomiske problemer. Du ved ikke, men altså, hvis mulighed var, så synes jeg, at gæsten er mere lækre. Det er bare, du ved, ikke? Altså, der er nogle ex-fodboldspillere, som... det er gode fodboldspillere, men fodbold, men viden omkring, altså... Shit, man. Gæsten er mere en god ejer. Ja, jeg ved ikke lige, hvad drukkerne er på den, ikke? Hvis jeg synes, det er en god ejer, og så bare trække penge ud af klubben, og... bare give klubben gigagæld. Hvis du synes, det er nogle gode ejer, ja, så er man fandme dum som en dør, ikke? Damer og herrer, der er stadig meget glæde sig over i fodboldverdenen. Det må vi sige. Vi glæder os til Champions League kommer tilbage. Det gør vi. Nu er der lige en Champions League fri næste uge, desværre. Ikke altid, der er dejligt at vide, at du vågner om tirsdagen, du ved. I aften, baba, så er vi der, du ved, ikke? Og vi vågner om onsdagen, du ved. I aften, så er vi der igen. Det er en god fornemmelse, du ved. Der er altid drama, der er altid... Vi så jo Liverpool mod Real Madrid her, du ved. Shit, man, Liverpool går rundt 2-0. What the fuck, ikke? Og så falder de hele sammen 5-2 til Real Madrid. Der er altid jernbønne i Champions League, ikke? Og vi skal også se PSG mod Bayern. Det bliver spændende. Fordi hvad sker der, hvis PSG ryger ud, du ved, ikke? Shit, man, det går jo væk. Det er det eneste, klubben handler om. Barbe, nemmer han skade. Barbe og Messi ud i 8-finalen Champions League, du ved. Altså, de to helt store VM, Messi vinder VM, og en Barbe lige ved, du ved, en Barbe tre gasser i finalen, ikke? Altså, shit, man, altså, det går jo ikke, men de blev to i gruppen, ikke? PSG, går det ikke det? De blev to i gruppen efter, jeg kan ikke huske, hvem det var efter, ja, og det er fordi, de koger for meget, og så møder man altså Bayern, du ved, det er deres egen skyld, de er helt væk, ikke? Bayern blev sgu da ikke to i gruppen, Bayern blev et af den gruppe med Barca og Inter, jo, der blev Inter to, ikke? Så jeg ved ikke, hvad fanden der sker, men ja, sådan er det, og det, der kommer jo, altså, shit, man. Og så er det jo det der med, så er der ikke noget at glæde sig over i 6-7 måneder i PSG, jo før at Champions League starter igen i september, ikke? Forfærdeligt, du. Det er forfærdeligt, og kun du klubber omkring Champions League, det er helt kort, ikke? Kulos, vi skal videre i livet, vi snakker ved, når der sker noget nyt lækkert i fodbold. Ja, ikke? Og vi snakker ikke, vi finder ikke på vores egne rygter, eller læser dårlige aviser, som de gør på Tipsbladet, hvor de siger, at Højlund han er på blokken i Real Madrid.
vi holder os til Romano, og vi holder os til fakta i stedet for gætterier. Vi holder os ikke til rygter. Vi holder os kun til fakta. Fodbold handler om fakta. Ikke en skid andet. Du ved, jeg gider ikke lave en video, hvor vi snakker om et eller andet lort. Vi skal snakke om noget, som er varmt. Du ved, ikke? Det er derfor, kanalen her er lækker. Præcis, Babbe. Lækker sejr til United. Hurtigt videre. Næste kamp i Premier League er Liverpool. Ude på Anfield. Det bliver spændende. Hej.